Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi nogle normale games, først sammen med Nufi og så joinet med Saki. Og vi havde, ja, nogle okay games. Vi var i godt humør, det var jeg i hvert fald rigtig meget, fordi making er nerfed. Det, yes, det har jeg ventet på, det var dejligt. Men sådan, mærker ikke så meget af den, altså den kunne stadig gå ondt, men ikke så slemt. Og så en gang i videoen, der får vi også lige bygget en lille skybase, som faktisk var meget, meget interessant. Ja, det, for det kan I se i videoen. Jeg vil ikke afsløre det, selvom den thumbnailet måske afslører lidt. I don't know. Ja, men I kan se det alligevel. Inden jeg går i gang, kode køn ind i itemshoppen, så er I super dejlige. Og så må I selvfølgelig også gerne subscribe og like videoen, hvis I ikke allerede har gjort det. Yes, men lad os komme til videoen. Har du læst notesene der? Ja. Det er dejligt. Også at de ikke får match, det er også rart. Ja, det er også dejligt. Men jeg ved så ikke, om de så dropper match, altså om det stadig... Jeg tror stadig, de smadrer det, og ja, så, fordi ellers så, det er også lidt... Det vil også være ærgerligt, ja, hvis de ikke gjorde det. Fordi det giver jo en kæmpe fordel til at spillere uden for også simpelthen, de skal ud af den for samme match op. Ja, præcis. Ja, fair nok, at de stadig kan gå rundt og farme, altså hvis de så går ud af det. Ja. Men det giver jo en kæmpe fordel, hvis de bare render rundt der, så kan spillerne jo bare gå ind og tage det bagefter. Det er rigtigt. Ej, det er nogle dejlige endinger, og det er de så stedet lidt i HP, det er lige meget. Fordi jeg tror ikke, de bliver så trælse mere. Nej, det tror jeg ikke. Det virker ikke som om, altså umiddelbart, så virker det ikke som om, at de er så, altså det virker ikke som om, de bliver så trælse. Nej, fordi... Det virker faktisk slet ikke som om, de er OP, men det kan også være fordi, at de har skrevet sådan nogle høje procenter, ikke? Jo, men det tror altså, jeg... Altså, det lyder bare meget, når det er... Altså, 56% decrease på rocket fire rate. Ja, det er rigtigt. Jamen, det tror jeg kommer til at gøre rigtig meget, fordi at, så tror jeg, man kan bygge dem af, raketterne. Jamen, det tror jeg også det, fordi før der var det ligesom om, at de kom bare 10 på én gang, eller med sådan 0 i penge efter hinanden. Ja. Så jeg har et stort smil på, kan du godt se. Kæmpe smil, faktisk. Fucking hell. Kæmpe glad i dag. Jeg er så glad i dag. Og vi har klaret hele lortet. Og så er jeg også et smil bagpå. Nu skal jeg lige... Hvad er det, hvor drejer man rundt hen? Play arena matches. Ja, og det er ikke duo. Men er det ikke bare... Det er kun solo og trio, og man kan ikke queue op i trio, medmindre man er tre. Du har et stort smil på. Det har jeg simpelthen. Og så har du valrossen bagpå. Ja, det har jeg nemlig. Som en val, men... Nå ja. Det er en valros uden ros. Ja, præcis. Ja, okay. Og der er ikke nogen mix på mappet? Nej, det er rigtigt. Det er var det 30% chance for, at der ikke spawner nogen til at starte med. Det er faktisk rigtig lækkert. Og der er det, du selvfølgelig lidt for høj, lidt for lavt ned, så jeg kan se min glider. Det er lidt uheldigt. Du kom ned til mig. Så lander jeg da også bare dårligt, tror jeg. Jeg tror ikke, jeg lander så skidt. Nej, jeg er lige ved siden af dig. Vi går herover. Ja. Kan du se min glider? Den har smil på. Du er stadig lidt over mig. Jeg lander herop, så kigger jeg ned på den. Nej, hvor er den sød. Den er her sød. Den er nuse. Mange bare lige pickaxen, men nu har jeg lige købt en ny pickaxe, så den gad jeg ikke lige gifte ud. Lidt julet outfittet måske, men altså... Den er glad. Men altså, det er da også jul, der kommer tidligt, når de laver den update. Jamen, det er det jo faktisk. Jeg nakker ham. Jeg beskudte ham op fra... Det er stadig din nating? Jo. Jeg beskudte en op fra hotellet. Noget at blive... Nej. Nej, det er selvfølgelig uheldigt. Lad mig lige den her nu, for nu har jeg lige quickbindet den her. Den. Jeg kan ikke se på grund af det der, din pil. Sådan der, no. Ja. Very happy man. Yes. En nok. Han er under mig. Ja, han er her. Han kommer over til dig nu. Der er nogle andre, der står på afstand og skyder. En nok. Var det ham oppe ved mig? Ja. Tag til her en smats. De spiser. Ja. Og jeg har ikke flere mats. Jeg har ikke sådan, men mange du... Jeg splitter, men jeg har næsten ikke. Men nok en. Jeg sprang dem alle sammen, tror jeg. What the fuck? Nate's OP.
Oh shit. Ja, jeg skal lige have de, jeg skal have de masser. Er over den nu? Han giver en trap. Ah, på liv om det. En anden en. Hvad fuck lader han? Ingen idé, men han er bare ikke her. Fuck, du har mange traps. Ja. Den. Sådan en bil der. Der er nogen, der har brugt den der. Ja. Mærkelig sted, så den ikke er faldet igennem det. Jeg ved ikke lige, hvad der sker, hvad der ikke sker. Jo. Ej, jeg lige misser alle mine skud. Det er shot. Så kommer den halvvej, så der ikke bliver skudt efter dig. Well. Super. Nå, okay, hvor fanden var den anden? Ej, så vil jeg snakke om den anden. Ej, det er jo heldigt. Bare kunne... Nej, det når jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor den anden han sad. Men han kunne se mig, jeg kunne ikke se ham. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth. Because jeg har ikke nogen, den er kort i den her. Når vi redigerer ikke, så vil vi det. Åh, på den måde. Det er den samme, sådan samme rytme hele vejen igennem, det var den nok ikke. Det lyder her, her dårligt. Ja, nej, nej, nej. Okay, tag. Very nice. En ram for alt, så skjold næsten. Han nok. Først, hvor fanden kommer der? Hvor meget du? Nice. Altså, boys. Happy vibes! Hello. Vi... Baby wipes! Og så, kom... så kommer din tvilling lige der. Selvfølgelig ærgerligt. Fuck, bærer det ikke... Det er porno, det outfit der nok. Bærer det ikke lige så, bærer det ikke lige så pænt, synes vi. Det er fordi vi, vi snakker om, vi skulle have glade skins på. Så er jeg hende på, fordi jeg er glad. Fordi robotten er blevet nerfed. Jeg har kæmpe smil på. Kræftigt med glat, det er. Så vores taktik, den virkede. Det er vores skyld, at Bruce er nerfed. Eller noget. Jeg har faktisk hørt, at de sendte patch notes ud med, at de ville nerf Curses G, fordi der ikke er nogen, der brugte den, så det har gjort godt, dreng. Vil de nerf den? Nej, det er en joke, fordi det er store taktik, ikke virker, man. På den måde! Jeg forstod ikke lige joken, den skulle lige skæres ud. Nufi, for helt, jeg har ikke noget våben til at komme og hjælpe dig nu. Okay, ej, nu håber jeg ikke. Han er muted på Discord. Nufi, du har bare at bevæge dig, når du... Ej, det er kratte med løgn. Altså, en der ikke er sæt af vores. Indsats. Står han nu bare der så og kigger. Amen. Ah, du lige... Sådan. Godt. Ej. Ej, der skulle da en mini, og så ikke hans løb til dig. Ah, jeg står med pickaxe op. Jeg fik en. Hej, de er begge to low. Hej. Hej. Jeg nåede lige at få en god pistol herinde. Fik jeg den skadet en meget ned. Jeg vil... Reboot. Clip. Jeg vidste ikke, at Fortnite var så meget på vej ned, at de bliver nødt til at bots på ens hold også. Got him. Jeg har... Yeah. Er en nok dernede? Han står AFK. Her. Tak. Jeg bruger den i min. Thank you. Lægger en nok nede øst. Han står lidt AFK derude. Han er en ven. Oh, shit. Jeg han har ramt 150 vennen, der står på bakken. Han... Det er som to. Det er fuldt, det er fuldt. Ja. Ja. Jeg er glad for. Han har en mic. Oh no. Oh. Den skal lige smadres. Nå, der er ikke nogen i den. Ah nej. De kan også falde, når der ikke er nogen i den. Ja. Hvad er griben ansigt? Jeg ved, har det egentlig skadet af det? Hey, yep. Gør man? Ja.
Det er meget fedt. Det skal man, det bør man altså også gøre, når hvis man får et drop i hovedet. Det, det kan... Der er trods alt en par bly på. Det der, det er... Jamen ikke, at man skyder den af. Nej, ikke hvis man skyder den ned. Ah, okay. Men den lagger alt for meget, når den flyver ned. Ja. Ja, det får vi ikke. Bare drop. Så gør vi det. Den er... Den er respawnet, den er. Det er det, jeg siger. Så skal den tanke skyld. Nej, nej! Kunne måske med fordel at stille dig på højre side af den, men I det første ting, så kunne jeg ikke tanke zonen så meget. Ej, det skulle du høre lidt. Men der tænker jeg lidt mere på manden frem for missionen, kan man sige. Det er en good guy. Især når jeg er manden. Jamen, det er også det. Det er en good guy. Åh, du skulle have lukket den der dør ved... Spring med. Take me home. Alrighty. To the place. I belong. Belong? Belong. Belong. Kan jeg få en rød belong? Det kaldte jeg belonger, da jeg var lille. Det kan jeg sige belong. Belong? Jeg var dum allerede dengang. Det er specielt nok. Jeg kunne ikke sige... Det er lidt dumt. Jeg kunne ikke sige et skur, men jeg kaldte det et kaskur, så jeg sagde altid ka foran, selvom... Det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Det er sådan dumt. Det er faktisk ret dumt. Jeg ved ikke forskellen på lyde og lyde og lyde. Men det kan jeg stadig ikke. Så. Er det? Så, men jeg har fundet en lama, så det kan være fuldstændig meget. Så kaskur? Meget. Kaskur? Det synes jeg faktisk er helt fint at sige. Nå, okay. Hvis, altså, jeg vil da hellere sige, ikke kunne sige... Hvad var det overhovedet, du ikke kunne sige? Skur. Det er lidt. Ja, det er ret dumt. Men den kan du altid spille, som om, at du gør det med vilje. Den ja, anden det er svært. Den kan jeg ikke. Og problemet er, at jeg er vant til, at Nufi retter mig på det, men det gør han ikke mere. Hvor er du lige nu? Jeg lager i sengen. Ah, okay. Lager og låg kan jeg godt. Det er mere ligge og ligge, jeg sådan driller. Okay. Mest. Ej, det der med lå, det er du lost i. Ja, det er faktisk rent nok. Ej, det er ikke godt. Det er... Nej. Vi skal også cutte dig lidt slack, du er nordtid. Ja, det føler jeg rigtigt. Kranning med bare hakker på livet nu. Det er smart. Kan de speak mig her? Det tror jeg ikke, de kan. Hvor der kæft, det er smart. Ja, vi har den lange kaffe, det virker ikke. Jeg tror faktisk, det er fordi, vi har samme skin. Jeg skifter bare. Det vil jeg ikke have på. Det er jo et glad skin, det der nu. Okay. Virker jeg som en glad mand lige nu? Nej. Så man kan finde glad skin også. Okay, så har du bare fanger på ryggen nu. Ham her, smiler han. Ah, det vil jeg kalde det. Det er et smil. Han er meget vred om det. Han er vred. Ah, det er et smil. Det er en glad dreng. Han er vred. Der er også folk her. Der er rigtig mange her også. Jeg har fået en revolver, så den er bundet. Der er tre mand, der lander herinde. Prøv. Okay, jeg må vise dem. Nu kan man være inde imellem, kan jeg. Den må ikke lige gå op. Den kan ikke bare. Det er mig, der kommer op på taget. Ja, jeg er Gucci nu. Han er skjort. Han er på mig, hvor jeg. Han er... nok. Der er en mere. Han er low. Nå. Det er mit kill, det hernede. Alright, det er en ufisk kill. Ej, du skal ikke tage mit kill, det der, mand. Det er en ufisk kill. Men mit kill her, du har skadet den anden. Det er en ufisk kill, det der. Jeg har godt lavet en ufisk. Jeg tror, det var ham, jeg dingede 100 ham der. We are insane. Oh, der er en low den ene derovre. Der er nok den ene. Jeg er også skaldet. Wow, jeg blev laseret. Og... Er der flere? Jeg tror selvfølgelig ikke nærmest. Jeg ser nogle mængde. Hans mate kommer. Han er der, prøv på. En der tager hide. Bringer på long. Han var ikke lov til at sige sagt. En der lander over. Factories på den anden side af den her.
Jeg tror måske, der er noget skadet. Ja, der er ingen match. I'm here, 13 sekunder. Oh. Jeg kan for alt i verden. Han er, han er low ham der, tættest på. Nej, nej. Fuck off! Fuck off. Jeg havde ikke mere musemotte. Han har jo ikke mere musemotte, altså. Så er det heller ikke nemt. I laser alle sammen. Ja. Fint nok. Det er mere nok. Nej, det er okay. Okay. En her, han satte traps. Han satte traps. Han er død. Jeg har 105. Nok ved en. En, der ikke har noget skørt. Yeet! Det her kan ikke gå galt. Jeg kan ikke se, hvorfor det her skulle gå galt. Dræb nok en mere. Der er nok til den for det andet hold af. Hvorfor skulle det gå galt? Hvorfor skulle det gå galt, det her? Det ved jeg ikke. Jeg har brug for en redningsmission. Ja, jeg kan også se, hvorfor det skulle gå galt. Han går direkte ind i det. Jeg kan tage næsen her. Der er en mega på bakken og vest. Åh, ja. Oh, fuck. Hvor fanden var han henne? What? Okay, det... Jeg ved ikke, hvor han var, han om det. Det er godt kæmpet. Kom igen. Det er faktisk det ansigt, han laver, Hiraki. Det er du helt ret i. Det er slet ikke glad nok. Kan du bare lige komme sikker, fordi så er det godt, jeg går. Det er nok. Er det en humbat? Det er en humbat. Jeg humper folk her. Det er lige mig. Vi i nummer gummer. Jeg er lige hummer og tog her. Here you go. Folk der. Så må vi gøre noget ved at tælle. Ja, folk er her ved mig. Jeg vil se det her spil. En headshot, du. En low. Oh my god, hvorfor bliver jeg altid skrællet? En laser, folk skør. En nok. En, der står lige nu. Don't let them first meet, der kommer to mand der nu. Nej, helt nok, der kommer der på mig. Ja, nok er det her. Healing, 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 healing. Jeg får en bandage. Drab to her. Kun to. Han har skaldet ham der. Han er low ham der, nice. Han er ikke død nu, han er low ham der. Han er 1 HP. Ja. Jeg har også 1 HP. Han har 5, det er noget lort. Ah, han nice. Er død. Very nice. Tak i AFK. Han har muted sig selv i alle. Jeg er lige på vej, rolig. Det der sker. Min lomme regner. Hold et stykke, så lå den bare lige på. Så tænkte jeg, der sidder sådan nogle spor. Jeg kan ikke finde ud af, om den er i stykker, eller om den er tør for batteri. Jeg går, du skulle tjekke batteriet først. Ja, sgu da. Jeg er ikke færdig med min historie, for fuck's sake. Okay, go on. Nej, nu gider jeg ikke. Det kan jo, go on. Nick. Go on. Nej, for du kommer alligevel til at stille nogle dumme spørgsmål. Ja, selvfølgelig gør det det. Selvfølgelig gør det det. Jeg gemmer den til en regnværsdag, simpelthen. Det, jeg kommer med hjerter. Jeg kommer, se her, jeg kommer med hjerter. Det er slet ikke det, den lommeregner brug for. Den er i stykker. Den virker ikke. Tak, ja, det er din lommeregner. Det kan jeg tvært op din anden. Ja, det er det, jeg kommer med massen af. Jeg går sådan her også. Sådan der. Godt, godt, godt. Uden at jeg er AK. Ej. Jeg kan godt at vide, hvor de sætter kortene ind henne. Det er bare det, jeg tænker. Det er nu. En af dem, der er nok ham. Der er der kommet ind. Nu har han kommet, da. Ham som blå kat er hvid, ja. Hvem er det, jeg lover det nu? Er nogen... Han nok en over øst. Ret langt væk. Flyv! Jeg er død, jeg prøver bare. Jeg lander nogen med mig også. Ja, det er du. Læg mig selv.
mens du lige looter dit airdrop, Saki, så kan du fortælle historien om lommeregneren. Men... det der sker, ikke? Ja. Og det er en meget interessant historie. Jeg skal vide, er der batteri eller ikke batteri, ikke? Jamen, og det er det, jeg aldrig nogensinde ved, fordi jeg har haft den her lommeregner lige siden jeg gik i 7. klasse eller sådan noget. Så finder jeg ud af, at den virker sgu ikke, den, når der er sgu bruge den. Når hver eneste gang jeg trykker dividere, så går den sgu ud. Og det er lidt noget lort, at jeg kun kan gange. Så det der foregår, det er, at jeg tænker, at jeg skal købe mig en ny lommeregner. Men så kommer jeg lige ved tanke om, at der er sikkert batterier i, jeg vil prøve at fikse den. Men så, der er ikke bare sådan en flap bagpå, man lige kan åbne. Så man skal have fat i en skruetrækker. Jeg kunne ikke lige finde en skruetrækker, det var derfor jeg var ikke på min computer. Det var fordi jeg prøvede med en saks. Nej, først prøvede jeg med en blyant. Så prøvede jeg med en kuglepen. Så prøvede jeg. Jamen nej, men det kan man ikke, for det er sådan nogle, de sidder her langt inde dem der. Og så kom jeg i tanke om, da jeg prøvede med saksen, at jeg kommer bare til at ødelægge de der, sådan hvad det er, de hedder. Skruer? Den man putter skruetrækker ned i. Skruer? Nej. Det kan du ødelægge, du står ind. Jamen det hedder noget andet, det der nede i skruen, det man hedder. Jeg kan ikke huske det. Nå, så det der foregår der, jeg er egentlig enig med, hvad fuck foregår der. What the heck? Jeg er da de... I kan sgu ikke høre på din historie. Og han smadrede hele lortet. Bum. Hvad havde han tænkt sig? Han var jo 1 HP, og så flyver han ud mod stormen. Han havde jo ramt, altså. Ja, jeg ved ikke, hvad han... Nej, der er jo fuck, han dog. Nej, det var last effort, han var ude i der. Men jeg havde nok brugt den shockwave, han havde. Ja. Nå, det er godt, vi hørte historien om lommeregneren. Det var en god historie, så. Ja, det var det faktisk. Kan jeg godt forstå, at du blev irriteret over, at du blev afbrudt lige før. Ja. Endte du historien egentlig? Jamen, der er ikke nogen ende til historien, fordi at, så skulle jeg jo lande retail. Jeg havde uopklaret... Jamen, det gør jeg da også. Jeg har det ikke... Det var sådan et mysterie, faktisk. Så kan man jo selv lave en slutning. Jeg havde uopklaret drama-serier. Så laver vi den ultimative skybase. Uha. Jeg kom ikke op! Ej, Nufi. Du skal jo hoppe ind i lortfaldet. Når du løber, så lige snart du rammer en lortspad, så skal du hoppe samtidig med. Det lille problem med match, men jeg håber, I har match. Jeg har 500. Det er godt med match. Jeg har mere end det. Wow, jeg ved ikke, hvor rampen er jo! Vi har lidt... Stop her. Ah, der. Er det billede, men? Ja. Det er fordi, vi er inde i røgen, boys. Wow. Ja, men jeg tror stadig, det virker, når du har været inde i røgen her. Nej, det tror jeg. Men det er 50-50, om det virker, jeg er ikke sikker. Det er spændende. Men er det ikke det er bare, vi har et launchpad, jo? Jamen, hvis vi bliver skudt ned, kan du ikke nå at placere et launchpad. Der er ingen, der ser det. Jeg føler, at der er huller i vores... Der er huller i vores gulv. Der er mange huller. Åh, oh, det er pisse om, hvor det er farligt. I have the power. Nå, vi får den væk der. Altså, jeg har en sniper. Hvad fuck? Hvor er de hen? Så, altså, jamen, jeg har også en sniper. Så hvis det er, de sidder helt stille eller noget, jeg så har så også godt... en sniper, så er sniper. Jeg har 2 af de her også. Ja, det er endnu bedre. Hvad har du for nogle? Young Rifts. 2 styks. Der var et hold dernede, og tænker, hvor er folk? I sniper? Prøv at kigge tilbage. Åh, det er bare, roten er død. What the heck? Han er lige dernede. Grøn kaktuskin eller sådan noget. Åh, han så stille, men vi gør det ikke. Trigger discipline. Yes. Det har jeg ikke! du kan godt prøve at kaste en af dem der ned i hovedet på, måske. Hvis der jeg kan ikke se. Nej, bare hvis der du bare holder øje med, når der er. Ja, hvis vi får ud af røgen, så kan vi lige så okay, godt. Okay, vi kan godt få lidt ud her, så kan vi komme ud af røgen, måske, så kan du se. Ja. Vi er ikke ude. Oh, vi spottede. Oh, no. Hvordan virker det for dig? Han blev grammet på vej ned. Det gør jeg. Han shotgunner mig på vej ned, den ene. Nå, jeg skød. Jeg skød efter dem. Nå. Jeg glemte det der. Jeg blev skudt på vej ned, så... Jeg var døde, så... Der er no way her. Prøv at dreje rundt. Så det er nemt. Hvordan kan man se basen? Prøv at dreje rundt. Ej! Jeg føler, at vi var vinder. Ja, det synes jeg også. Ja, det vil jeg sige. Men nej, det var et hold. Det var et hold. Måske vi har taget nogle snipes. Ja. Ej, det var heldigt. Gamerhold det der, altså. Kæmpe gamerhold.